Vi har jo fået, vi holdt jo der, hvor Haman blev hængt i sin egen galge. Den, som han havde bygget for Mordecai, den kom han selv til at hænge i. Vi har hørt, at Esther blev modtaget af kongen. Han rakte sit scepter ud. Men stadigvæk er alt jo ikke godt. Vi mangler noget. Mordecai, han får Hamans position og bliver den mægtigste mand i riget efter kongen. Så det er fint, men igen, vi mangler noget. Hvad mangler vi? Vi mangler at få gjort noget ved den her lov, den her skrivelse, som gik ud i riget om, at jøderne måtte slås ihjel, og at man måtte plyndre dem på den 13. dag i den 12. måned. Det har vi ikke fået løst, det problem. Så Esther går til kongen igen, vers 3 i kapitel 8, kaster sig ned for hans fødder, græd og bønfaldt ham om at afvende den onde plan, som Agagitten Haman havde lagt mod jøderne. Kongen rakte sit guldscepter ud mod Esther, og hun rejste sig, trådte frem for kongen og sagde: Hvis det behager kongen, og hvis jeg har fundet noget for hans øjne, og hvis kongen finder det rimeligt, og han synes om mig, så lad der udgå en skrivelse, der tilbagekalder de breve, som Agagitten Haman, Hammedatas søn, skrev, da han planlagde at tilintetgøre jøderne i alle kongens provinser. For hvordan skulle jeg kunne bære at se den ulykke ramme mit folk? Og hvordan skulle jeg kunne se på tilintetgørelsen af min slægt? Så siger kongen til Esther og til Mordecai: Hamans hus har jeg givet Esther, og han selv er blevet hængt i en galge, fordi han ville lægge hånd på jøderne. Nu skal I skrive, hvad I vil angående jøderne, i kongens navn, og forsegle det med kongens signetring. Den havde kongen givet til Mordecai. For en skrivelse, der er skrevet i kongens navn og forseglet med kongens signetring, kan ikke tilbagekaldes. Det er altså problemet. Kongen kan ikke bare annullere loven. Han kan ikke bare annullere den skrivelse, som er gået ud i hele riget, om at jøderne må slås ihjel. Vi har det faktisk også i Danielsbogen, at man kan ikke i det persiske mediske rige, kan man ikke ændre, kan kongen ikke ændre de love, som man har skrevet under på. Så eneste mulighed her er at lave en kontralov. Og det siger kongen så til Mordecai og Esther: Sæt jer ned og skriv, hvad I vil, og send så det ud til riget. Og det gør de så. Og hvad kan man sige, de skriver sådan set nærmest med den samme ordlyd, bare med omvendt fortegn, som den skrivelse, der var gået ud fra Hamans hånd. Vi kan lige prøve at læse, gå tilbage til kapitel 3, vers 13. Med ildbud blev der sendt breve ud til alle kongens provinser med besked om at udrydde, dræbe og tilintetgøre alle jøder, både unge og gamle, kvinder og børn, på en og samme dag, den 13. dag i den 12. måned, måneden Adar, og om at røve og plyndre. Esther og Mordecai skriver også en skrivelse, som bliver sendt ud. Lad os læse fra vers 9 i kapitel 8. Straks blev kongens skrivere kaldt sammen. Det var den 3. måned, måneden Sivan, på den 23. dag i måneden. Ganske som Mordecai befalede, blev der skrevet til jøderne og til satraperne, statholderne og provinsernes stormænd, lige fra Indien til Nubien, i alt 127 provinser, til hver enkelt provins med dens egen skrift, og til hvert enkelt folk på dets eget sprog, også til jøderne med deres skrift og på deres sprog. Han skrev i kong Ahasverus' navn og forseglede brevene med kongens signetring og sendte dem ud med beredende ildbud, kongens postryttere på væddeløbsheste. Der stod: Kongen har tilladt jøderne i hver enkelt by at samles og forsvare deres liv. En hver bevæbnet skare fra et folk eller en provins, som angriber dem, må de udrydde, dræbe og tilintetgøre, også kvinder og børn,
og de må røve og plyndre på en og samme dag i alle kong Ahasverus provinser, den 13. dag i den 12. måned, måneden Adar. Så en kontralov, som skulle forsvare jøderne mod den første lov, som Haman havde fået lavet og sendt ud. I 1994 i Hebron, der var der en ortodoks jøde, Baruch Goldstein hed han, som gik ind i Makpelas hule, der hvor patriarkerne er begravet, og hvor der i dag er en stor moské. Der gik han ind på Purim og skød 29 muslimske palæstinenser. Han havde ikke forstået den her skrivelse, uanset hvad der så ellers var hans motivation. Det, de skriver her, er ikke, at jøderne må gå fuldstændig amok og slå alle ihjel. De må forsvare sig mod dem, som angriber dem. Og de må også plyndre dem. Men vi læser senere i kapitel 9, at det gjorde de ikke. De tog ikke byttet, men de forsvarede sig og slog dem ihjel, som kom imod dem. Kongen kunne ikke lave sin lov om. Han måtte lave en kontralov. Johanna og mig, vi snakkede om det i bilen i går, at det kender vi også et andet sted fra. Når vi læser om Adam og Eva i haven, så siger Gud, I må spise dem af alle træerne, men I må ikke spise af det der træ. Hvis I gør det, så skal I dø. Adam og Eva spiser af træet. Og Gud kan ikke lave sin lov om. Og de bliver sendt ud af haven. Men samtidig, så siger Gud noget andet. Han siger ikke, jeg laver loven om, men han siger, jeg gør noget andet. Han siger til Eva, at en af hendes sønner, en af hendes efterkommere, skal knuse den onde, skal gøre det ret, som blev brændt. Her i Esters bog, så er det jo sådan set kongen kan ikke lave sin lov om. Det er jo noget, de havde bestemt, ikke også? Men Gud kan ikke. De kunne godt, der er masser af steder, hvor du kan lave lov om, ikke også? Men det her, det var noget, de bestemte. Det var ikke fordi, de simpelthen i dem selv, i hvem de var, ikke kunne ændre deres ord. Men det her, de bestemt, at det kunne man ikke. Sådan er det ikke med Gud. Det er ikke bare fordi, han har bestemt det, at han ikke kan lave sin lov om. Det er jo fordi, at han kan ikke lave om på, hvem han er. Hans ord står ved magt. Og det er jo lige præcis det, der er... det er lige præcis godt, fordi at det betyder, at vi kan stole på ham. Prøv at... hvis vi siger det sådan her. Måske mit hovedspørgsmål til islam, det er, det siges, at Allah er barmhjertig, og at han tager, at han vil, at der er nogen, der bliver frelst og sådan, ikke også? Det siges også om Gud. Gud er nådig, og han vil frelse. For Gud ser vi på korset, at der laver Gud ikke sin lov om. Vi ser på korset, at Gud straffer syndere. Synden skal straffes. Loven kan ikke laves om. Og derfor må Jesus straffes. Gud kan ikke være ligeglad med det onde. Han kan ikke se igennem fingre med det, som er forkert. Det skal straffes. Og det bliver det på korset.
Men vi ser jo også på korset, at Gud er barmhjertig, og han er nådig, fordi at han straffer sin søn, sådan at vi ikke skal straffes. Hvad betyder det? Det betyder, at den nåde og barmhjertighed, som Gud han rækker os, den rækker han os ikke på bekostning af sin retfærdighed. Han har ikke annulleret loven. Han har ikke sagt, ski være med det. Kom ind alligevel. Så vidt som jeg forstår islam, så har islam ikke det der. Allahs barmhjertighed bliver på bekostning af hans retfærdighed. Fordi at der er ikke en anden, der så tager straffen. Så hvis Allah er barmhjertig, så er han det altså på bekostning af sin retfærdighed. Han annullerer for så vidt hans retfærdighed her. Han annullerer loven i en vis forstand, fordi han må være barmhjertig mod nogen. Og det er ikke fordi, at de har været perfekte jo. Nej, de har også deres fejl. Og deri ser vi hans barmhjertighed, at de bliver modtaget alligevel. Men fordi at de bliver modtaget, så bliver de altså modtaget, selvom at de ikke er perfekte. Og der er ikke nogen, som som så tager straffen for deres uperfekthed. Så i en vis forstand, så bliver loven ligesom på den måde annulleret. Det gør den ikke hos Gud. Der bliver den holdt fast. Den bliver ikke annulleret. Jesus på korset betyder, at Gud straffer synd, at Gud er retfærdig. Og når han så er noget af barmhjertig mod os, så er det altså ikke på bekostning af hans retfærdighed, men det er fordi, at retfærdigheden er sket fyldest, fordi Jesus tog straffen. Så korset betyder, at Gud er 100% retfærdig og 100% nådig. Hvis ikke nogen tager straffen, så må barmhjertighed altså være på bekostning af retfærdighed. Sådan er det ikke hos Gud. Så det her med, at kongen ikke kan lade sin lov om, det kender vi også fra Gud selv. Ester og Mordecai får altså skrevet den her kontralov, kan man sige, som siger, at jøderne må forsvare sig mod dem, som angriber dem. Og det må de altså gøre på den her dag, den 13. dag i den 12. måned. Og det gør de så. Jøderne forsvarer sig. Og gør det succesfuldt. Det er fjenderne, der bliver dræbt, og ikke jøderne. På den 13. dag i den 12. måned. Og Ester beder så kongen om lov til, at de kan forlænge, i Susa alene, at de kan forlænge den her skrivelse til os at gælde den 14. dag, men kun i Susa. Og det giver han så tilladelse til. Og så sker der det, at de fejrer Purim-festen. Pur er altså det her ord, der betyder lod. Og det er ikke et hebraisk ord, det er et akkadisk ord. Og Purim, der har man så hægtet den hebraiske flertals endelse på. Så det egentlig betyder lodder. Og det gør man så fordi, at man husker på, at Haman trak lod, kastede lod, for at finde den dag, hvor jøderne skulle slås ihjel. Og så holder man altså festen. Den dag, hvor man må slå jøderne ihjel, var den 13. i den 12. måned. Man skal holde festen den 14. i den 12. måned. Og det er der måske en pointe i. Man fejrer sådan set ikke, at man slog fjenden ihjel. Man fejrer sådan set ikke, at man vandt sejr. Selvfølgelig gør man det. Men der er alligevel det, at man ikke fejrer den 13., men at man fejrer den 14. Den dag, dagen efter, kan man sige. Og i Susa blev det så den 15., ikke også? Fordi der var det 2 dage. Siger noget om, at man fejrer ikke sejren, ikke at man slår fjenden ihjel, men man fejrer friheden. Man fejrer, at man blev fri af fjenden.
Man fejrer ikke alt det blodsudgivelse, der var, men man fejrer den frihed, som det gav. Og der kommer altså en skrivelse ud om, at den her fest, den skal man blive ved med at holde. Den skal jøderne holde overalt. Og de skal gøre det til minde om de dage, det er kapitel 9, det her vers 22, til minde om de dage, da jøderne fik fred for deres fjender. Ikke til minde om, de slog fjenderne ihjel, men de fik fred for deres fjender. Og de skulle fejre det med fest og glæde, og med at sende hinanden madvarer og give gaver til de fattige. Og det gør jøderne også i dag. Man kan købe de her Purim-gaver, så alle supermarkeder har pakker med slik og sager, som man kan købe, og så kan man give til venner og familie og sådan. Så man giver gaver til hinanden i Purim-festen. Og det er jo en fest. Mange siger, at hvis man sådan skal samle de jødiske fester i sådan et par sætninger, så kan man sige, de prøvede at slå os ihjel. Vi vandt. Lad os få noget at spise. Og sådan gælder det sådan set også for Purim-festen. Ikke mindst for Purim-festen, fordi at vi har jo her i Esters bog det her med festebanketter. Kongen, kapitel 1, holder festbanket for sine venner. Vashti holder for kvinderne. Det er ved festbanketter, at Ester går hvad kan man sige, lægger sagen frem for kongen. Og der er et ord for det på hebraisk, der hedder mishte. Det betyder festbanket. Det kommer jeg egentlig af at drikke, og det siger noget om, at der blev drukket en hel del. Men altså det ord findes 24 gange i det gamle testamente, og 20 af de gange er i Esters bog. Så det her med, at de prøvede at slå os ihjel, vi vandt, lad os få noget at spise, den gælder i særdeleshed for Esters bog. Esters bog har jo, når jøderne i dag fejrer Purim, så kan de måske i de her generationer stærkere end før relatere til historien, det her med, at der var nogen, som ville slå dem ihjel. Og at de alligevel ikke blev udslettet. Men under Holocaust, så var der jo en tredjedel af verdens jøder, der blev slået ihjel. Esters bog var forbudt i koncentrationslejrene. Og der var nogen, som simpelthen skrev den ned fra hukommelsen og læste den i smug. Og man læser Esters bog også i dag, ikke bare som en historie om, hvordan man blev frelst i fortiden, men også som et løfte om, og profeti om, om frelse i fremtiden. En af de sange, man også synger under Purim, den har et par linjer, som er interessant, synes jeg. Man synger, forbandet være Haman, som søgte at udslette mig. Velsignet være Ester, som var et skjold for mig. Når Moses han befaler israelitterne, at de skal holde påskefesten, og de holder den, så skal de fortælle børnene om, hvad Gud gjorde for mig, dengang han førte os ud af Egypten. Vi havde besøg af en der overlevede Theresienstadt. I december havde vi besøg af ham i kirken, og han fortalte sin historie. Og han fortalte, at hans barnebarn sagde, jamen jeg har jo også overlevet, jeg er jo også en holocaust-overlever. Og det er altså hele den her idé med, at fordi Gud reddede det jødiske folk, jamen hvis ikke han havde gjort det, så havde der ikke været jøder i dag. Så et barnebarn af en holocaust-overlever føler sig også som en holocaust-overlever, fordi hans bedstefar blev reddet. Når jøderne fejrer påskefesten, så husker de på, at Gud reddede det jødiske folk. Og fordi han reddede det jødiske folk, så har han også reddet dem. Så det er sådan en personlig
befrielse også for dem. Så når de synger i Purim, forbandet være Haman, som søgte at udslette mig, velsignet være Ester, som var et skjold for mig, så siger det noget om, at man ser sig selv som en del af den her historie. Ikke også? Det er ikke bare vores forfædre. Men hvis ikke det var sket, så havde jeg heller ikke været her i dag. Ja. En anden ting, man gør, når man fejrer Purimfest, det er, at man læser Esters bog i synagogen. Og så er det tradition, at hver gang Hamans navn bliver nævnt, så skal man larme. Så skal man, nogen har sådan nogle skralder med. Så de sidder inde i synagogen der, og så er de klar, når Hamans navn bliver nævnt, så skralder de. Vi var i Jerusalem i 2001 under Purim. Og der var der en lille fyr, han havde sådan noget knaldfyrværkeri med. Så hver gang Esters navn, eller Hamans navn bliver nævnt, så skød han det her knaldfyrværkeri af. Så det er en glædesfest, som der også står her i kapitel 9. Man fejrer, at man blev fri, at man fik fred for sine fjender. Så er der også en temmelig speciel tradition, og det er, at på Purim, der skal man drikke sig fuld. Det er den eneste dag, man må det. Og det skal man for, at man ikke skal kunne kende forskel på Haman og på Mordecai. Jeg har lidt svært ved helt at se ideen i det, men det står faktisk i den store jødiske kommentar til Talmud, at det skal man. I dag der klæder man sig også ud. Det er sådan ligesom jødernes fastelavnsfest på en måde. Så børnene klæder sig ud og holder Purim-fest. Og måske er det også det samme princip, det her med, at man ikke skal kunne kende forskel. Det ved jeg faktisk ikke helt. Men sådan fejrer man Purim også i dag. Så det endte godt, ikke også? Og Haman blev slået ihjel. Mordecai blev løftet op, fik hans position. Det jødiske folk blev reddet. Og alle er glade og fejrer Purim den dag i dag. Og vi er færdige med Esters bog. Men hvad er nogle temaer, som vi kan drage ud af bogen? En lille ting først, som ikke er et hovedtema, men som dog er et tema. Jeg sagde i starten der med, at Ester, hun accepterer sådan set bare at blive taget, han har sagt, og blive en del af hoffet, og spise alt det her mad, hun ikke må, og gå i en seng med en mand, som hun ikke er gift med, og det er ikke bare en mand, hun ikke er gift med, men det er en hedning. Det, som loven strengt forbyder. Det, som er en sag, når vi kommer til Esras bog, hvor de her mixed marriages, hvor de her blandingsægteskaber bliver opløst, og mænd bliver skilt fra deres koner og børn. Esters bog tager ikke stilling til det, men forholder sig til, at Gud har det under sin kontrol også. Han bruger alle de her ting, som vi vil sige, det var nogle skæver der, det der. Det bruger han i sin at drive sin historie frem med sit folk. Så selvom de ikke var trofaste mod Gud, så var Gud trofast mod dem. Og det er jo præcis evangeliet. Det helt store tema i Esters bog, det er jo, at Esters bog, ikke bare fordi den har en helt særlig historie, men den er faktisk temmelig ekstraordinær. Ikke bare på grund af historien. Den er ekstraordinær, fordi at hele bogen handler om, at Gud redder sit folk.
Men Gud er ikke nævnt et eneste sted. Du finder simpelthen ikke Gud et eneste sted i Esters bog. I det hele taget finder du nærmest ikke noget religiøst i Esters bog. Vi har faste. Det er det tætteste, vi kommer. Der står ikke noget med at bede. Måske siger Mordecai mellem linjerne noget om Gud i kapitel 4, der hvor han siger, at vers 14, kapitel 4, vers 14. Hvis du virkelig tier, siger han til Ester. Det er der, hvor han siger til hende, du bliver nødt til at gå til kongen og gå i forbøn for os. Hvis du virkelig tier i denne situation, så vil der komme hjælp og redning til jøderne andet steds fra. Det lugter lidt af, at det er Gud, han snakker om. Men han gør det i hvert fald ikke direkte. Han siger så også videre, ikke også? Hvem ved, om det ikke var med henblik på en situation som denne, at du opnåede kongelig værdighed? Altså, der er en, der har villet, at du skulle være her, fordi at den her situation ville opstå. Og så siger Ester så, at han skal kalde jøderne sammen, og de skal faste. Men Gud er ikke nævnt. Og det her, det er det tætteste, vi kommer på noget, der bare minder lidt om Gud. Og i virkeligheden, så, altså hvilken Gud, ikke også? Fordi du kunne sådan set bytte jøderne ud med hvilket som helst andet folk. Og så vil du for så vidt have den samme historie. Vi har ikke nogen indikation af her, at det er Israels Gud, vi taler om. Når vi ved, at det er Israels Gud, vi taler om alligevel, så er det fordi, det er det jødiske folk, ikke også? Og fordi vi har den i vores Bibel, som er Israels Guds ord. Men bogen selv nævner ikke Gud med et ord. Så her har vi altså en bog i Guds ord, der ikke nævner Gud med et ord. Der er en anden bog, der heller ikke nævner Gud med et ord. Det er Højsangen. Men det er lidt mere forståeligt. Det er et digt, kærlighedsdigt om to elskende. Det her, det er en historie om, hvordan det jødiske folk bliver reddet, om hvordan Gud redder sit folk, og han er ikke nævnt. Så det er temmelig ekstraordinært. En historisk bog, der fortæller om, hvordan Guds folk bliver reddet. Den nævner ikke Gud. Spørgsmålet er selvfølgelig, okay. Jamen, er det fordi Gud ikke er han her ikke? Altså, er han væk i bogen? Og det er han selvfølgelig ikke. Altså, Gud kan ikke være væk. Altså, hvis han var væk, så var han ikke Gud. Det er simpelthen umuligt. Og, men altså, vi skal lære noget af det her. Der er en pointe i det her. Ester og Mordecai, de har helt sikkert store roller, men det er biroller. Det er ikke hovedroller. Det er Gud, der har hovedrollen. Hvad skal vi lære det her? Vi skal nok lære det her, at vi skal ikke gøre den fejl at tro, at når vi ikke ser Gud mægtigt virkende i vores liv, at så er han der ikke. Så er han ikke til stede. Så virker han ikke. Måske kan være, at vi kan have en tendens til at tænke, at når Gud virkelig virker, så kan vi se det. Ikke også? Daniels bog for eksempel. Helt anderledes. Det er lige før Esters bog. Ikke også? Daniels bog. Gud redder vennerne ud af ildoven. Gud redder Daniel op af løvekuglen. Gud skriver på væggen. Store, ekstraordinære mirakler. Dem er der ikke nogen af i Esters bog. Ingen mirakler. Man kan sige, jo, okay, der er jo det her med, at Ester går til kongen, og hun bliver ikke slået ihjel, men hun bliver modtaget. Ja, det er da bestemt. Selvfølgelig er det noget, men altså, vi ved jo allerede om Ester, at han er den kvinde, som han ville have bare efter en nat. Han er ikke fuldstændig... han har en vis sympati for Ester, kan vi sige det sådan. Det er ikke fuldstændig utroligt at tro, at han ville modtage Ester, selvom hun kom til ham. Der er ikke nogen ekstraordinære events i den her bog.
Derfor kan den måske sige os noget om, at Gud kan godt være på arbejde. Gud kan godt virke. Gud kan godt føre sin plan igen, også selvom han gør det gennem ordinære events. Hvis vi kigger på vores eget liv og måske andre ting, og vi tænker, hey, hvorfor griber Gud ikke lige ind her, og hvorfor gør han ikke det her, og hvorfor sker der aldrig noget ekstraordinært eller sådan. Og vi kan måske tænke, måske er han virkelig ikke rigtig. Måske virker han alligevel ikke. Måske har han trukket sig tilbage. Esters bog fortæller os, at det kan vi ikke vide noget om. Faktisk kan vi fortælle Esters bog også, at det kan vi. Jo, vi kan for så vidt vide noget om det. Men den fortæller os, at Gud netop virker gennem helt ordinære ting. Når Gud synes at være gemt, når Gud synes at være væk, så er han ikke væk. Så er han på arbejde, så driver han sin plan frem, så virker han. Men han virker, som han gør i Esters bog her, lige så meget igennem ordinære ting, som igennem ekstraordinære ting. Og hvem er vi i øvrigt til at vurdere, hvad der er ordinært, og hvad der er ekstraordinært? Hvad for en måleinstrument bruger vi til at vurdere, hvad der er ordinært, hvad der er ekstraordinært? Er det vores eget, eller er det Guds? Det, som er ordinært for os, kan godt være ekstraordinært. Fordi vi ikke ser, hvad Gud gør igennem det. Så den kommentar, som jeg kigger på, hun siger, Karen Jobs hedder hun siger, The book of Esther is the most true-to-life biblical example of God's providence, precisely because God seems absent. Altså, Esters bog er den bog, der måske kommer tættest på vores liv, og hvordan Gud virker i vores liv, fordi at det er ordinært, og fordi Gud ikke springer ud af alle siderne. Fordi de fleste af os har vel liv, som er relativt ordinært, og vi har måske ikke en hel masse ting, og kan tænke tilbage på, hvor Gud han har brudt mægtigt frem, og har vi har set overnaturlige ting og sådan. Der sker ingen overnaturlige ting i Esters bog. Men jøderne bliver reddet gennem små, ordinære ting. Vi kan bare tænke på sådan helt fra starten af, ikke også? Mordecai siger, måske er det præcis for sådan en tid som denne, for sådan en situation som denne, at du er blevet dronning. Hvordan blev Esther dronning? Hvorfor blev Esther dronning? Hun blev dronning, fordi at kongen blev fuld. Og fik lyst til at blære sig lidt for de her folk. Og vise hans kone frem. Esther blev dronning, fordi hans Vashti ikke ville lade sig vise frem. Ikke ville lade sig beglå. Esther blev dronning, fordi at hun blev taget ind til hoffet, sammen med tusindvis af andre kvinder. Måske. Esther blev dronning, fordi hun lige præcis var den, som kongen synes om. Relativt ordinære events. Ligefrem amoralske, ikke også? Kongen, der drikker sig for vid og sans, smider hans hustru på porten. Men hvis ikke det var sket, så var Esther ikke blevet en dronning, og så kunne jøderne ikke være blevet reddet. Så har hun ikke haft den indgang. Betyder det, at det var godt? Han har sagt, nej, det gør det da ikke. Det betyder da ikke, at det var godt, at kongen drak sig fuld. Det betyder da ikke, at det var godt, at han forstødte sin hustru fra sin trone. Det var ondt, det var skidt i sig selv, men Gud brugte selv kongens amoralske handlinger. Han brugte Hamans onde handlinger til at hænge Haman, han har sagt, ikke? Haman, han gav Haman snor. Han gav hans ondskab snor, lige præcis snor nok til, at han kunne hænge sig selv. For det var det, der skete. Haman ville af med Mordecai, og det endte med, at alle hans planer blev rettet mod ham selv. Kapitel 7, vers 10, ikke? Så hængte de Haman i den galge, som han havde rejst til Mordecai. Gud
virker. Igen ordinære ting, ligesom han virker gennem ekstraordinære ting. Og hvem er vi til at sige, hvad der er ordinært, og hvad der er ekstraordinært? Esters bog viser os, at det skal vi sådan set ikke beskæftige os med. Det skal vi ikke dømme, han har sagt. Det skal vi ikke vurdere, fordi vi ved ikke, hvad der er ekstraordinært og hvad der er ordinært. Men vi ved, at Gud virker. Også gennem det, som vi på overfladen synes ser ordinært ud. Og Esters bog lærer os også, som jeg sagde før med Haman, at han bruger selv folks amoralske handlinger. Han bruger Hamans ondskab. Mod ham selv. Hvis ikke Haman ligesom havde... hvis ikke han havde kørt det hele op i en spids, han har sagt, og havde planlagt alt det her onde for Mordecai, og havde planlagt det onde for jøderne, ikke også? Så var Mordecai ikke blevet, så var han ikke blevet premierminister, fordi så havde Haman beholdt sin post, fordi han havde ikke været ond nok til at spinde alle de her rænker, som han så til sidst selv blev fanget af. Gud bruger ordinære ting, han bruger selv menneskers ondskab. Det andet bedste eksempel i Bibelen på det er vel historien om Josef. Når nu brødrene kommer til Josef der i Egypten, og Josef giver sig til kende for sine brødre, så ryster de jo i bukserne. Men Josef han siger sådan her til dem. 1. Mosebog kapitel 45, vers 4. Jeg er jeres bror Josef, som I solgte til Egypten. Vær nu ikke bedrøvet og skamfulde over, at I solgte mig hertil. Gud har sendt mig i forvejen til livets opretholdelse. Der har nu været hungersnød i landet i 2 år, og der vil gå 5 år til uden pløjning og høst. Men Gud sendte mig i forvejen for at holde jer i live som en rest i landet, og lade jer overleve i stort antal. Det er ikke jer, der har sendt mig hertil, men Gud. Han har gjort mig til far for farao og til herre over hele hans hus og til hersker i hele Egypten. Og senere siger han jo, når vi lukker 1. Mosebog, så siger Josef i kapitel 50, brødrene kommer til ham og falder ned for ham og siger, vi vil være dine trælle. Det her det er vers 18. Men Josef svarede dem, frygt ikke, at jeg er i Guds sted. I udtænkte ondt mod mig, men Gud vendte det til det gode. Det betyder jo ikke, at det var godt. Nej, det var det ikke. Det var helt igennem ondt og gement. Der er intet godt at sige om det, brødrene gjorde. Intet. Men det var ikke uden for Guds kontrol. Det var ikke uden for hans magt til at føre sin plan igennem. Selv gennem ondskaben. Det allerbedste eksempel, det var nok det andet bedste eksempel, ikke også, i Bibelen. Det bedste eksempel er jo Jesus selv. Det er meget interessant at læse i Apostlenes Gerninger, kapitel 4. Apostlerne samlet i Jerusalem beder. Vi læser fra vers 27. Ja, i sandhed, de har slået sig sammen i denne by mod din hellige tjener Jesus, som du har salvet, både Herodes og Pontius Pilatus, sammen med folken og Israels stammer, for at udføre det, som din hånd og vilje forud havde bestemt skulle ske. Altså Herodes og Pilatus, sammen med folken og Israels stammer, udførte det, som din hånd, Gud, forud havde bestemt skulle ske. Det ved vi jo også fra Esajas 53, hvor der står, at det var Herrens vilje at knuse Jesus. Det betyder ikke, at det var godt, det onde, det gjorde. Men Gud brugte det, og han vendte selv det værste. Den værste uretfærdighed, der nogensinde er sket. At Jesus, den eneste, som på alle punkter er fuldstændig uskyldig, blev dræbt. Det blev det, som giver os liv.
Og derfor, når vi ser på, når vi står i kirken og vi ser på en kiste til en begravelse, så er det værste, der kan ske os. Ikke også? Det er, at vi dør. Men lige præcis, det er det værste, der kan ske os. Det har Gud vendt. Sådan at når vi tilhører Jesus, så er lige præcis døden der, hvor vi går ind til vores Herres glæde. Der, hvor døden ikke længere kan nå os længere. Der, hvor Satan tror, nu har jeg. Ikke også? Vi ligger der. Færdig. Det vender Gud. Det er der, at Satan, hvor han tror, han har fået snor nok til, at han får, så har han lige præcis fået snor nok til at hænge sig selv. Det er der, Satan er færdig. Det er ikke der, vi er færdige. Apostlene her, når de beder i Apostlenes Gerninger, kapitel 4, de tager netop den virkelighed, den sandhed, at selv det aller værste, der er nogensinde er sket, at den allermest uskyldige, den fuldstændig uskyldige, blev straffet, at han måtte dø. Og fordi Gud kunne tage det aller værste, der er sket, det har han vendt til liv for os. Hvis Gud kunne gøre det med det aller værste, der er sket, jamen så kan han gøre det også med alt andet skidt, der sker. Og derfor så gav de sig bare i Guds vold. De blev i en vis forstand fuldstændig urørlige. De vidste, at det værste, der kunne ske dem, at de ville dø, at folk ville slå dem ihjel for deres forkyndelse, men det ville være det øjeblik, hvor de skulle være sammen med Jesus i al evighed. Det øjeblik, hvor døden så ikke længere kunne nå dem. Gud virker gennem ordinære events, og også gennem ekstraordinære events. Og han bruger lige præcis det, han vil. Han bruger selv menneskers onde gerninger til at føre sin plan igennem. Hende kommentatoren, som jeg har læst her også, hun siger, Esters bog er sådan en bog, som i en historie fortæller det, som Romerbrevet 8:28 siger til os, at vi ved, at alt virker sammen til gode for dem, der elsker Gud, og som efter hans beslutning er kaldet. Når vi tilhører Gud, så virker alt sammen til gode. Det betyder ikke, at alt er godt. Det betyder, at der er ikke noget af det onde, der sker, som Gud han ikke har kontrol over, som han ikke kan inkorporere i sin gode plan for os. Apostlene vi læste kapitel 4, vers 27-28, hvor de henvender sig til Gud og siger og taler om, hvordan Jesus blev slået ihjel af Herodes og Pilatus, og de udførte det, som var Guds vilje. Så siger de i vers 29, og nu Herre, se dog deres trusler, og giv dine tjenere at tale dit ord med fuld frimodighed. Det her med, at Gud er almægtig, og Gud han fører sin plan igennem, at hans ultimative vilje, hans endelige vilje, den er uforanderlig. Det bringer apostlene til at bede, kaste sig ind på Gud. De ved, at hans endelige vilje er uforanderlig, men at Gud er fleksibel i det umiddelbare. Og derfor kaster de sig ind på Gud. Det med, at Gud altid fører sin vilje igennem, betyder ikke, at vi ikke skal bede. Guds umiddelbare, hans egentlige vilje er uforanderlig, men han kan godt være fleksibel i det umiddelbare. Det bringer apostlene til at bede. Det, at Gud også bruger menneskers undergerninger, er ikke et problem for apostlene. Men det er præcis det, som giver dem frimodighed. Det er præcis derfor, de har tillid til Gud i alt.
Så Gud er i absolut kontrol, og han fører sin plan igennem, uanset hvad nogen som helst gør for at forsøge at stikke en kæppe i hjulet. Han fører sin plan igennem, og han bruger endda menneskers ondskab imod ondskaben selv og for sin egen plan. Vi ser det stærkeste i Jesus. Det, som kan se tilfældigt ud for os, det behøver ikke være tilfældigt for Gud. En har sagt, en tilfældighed er et mirakel, hvor Gud foretrækker at være anonym. Sidste ting. Ja, det her med, at de ikke fejrer, hvad kan man sige, blodets udgydelsen og sejren over den onde, så meget som de fejrer freden. Det her med, at jødernes skæbne blev vendt, den blev bedre end før. Hvorfor gjorde den det? Jo, fordi at Mordecai blev jo nærmest, han fik nærmest kongelig status, ikke også? Kapitel 8, vers 15 siger, at Mordecai forlod kongen iført en kongelig dragt af purpurblåt linned, en stor guldkrone og en kappe af purpurrødt byssus, og byens huse jublede og glædede sig. Kapitel 10 slutter med, jøden Mordecai var nummer 2 efter kong Ahasverus. Han var en stor mand blandt jøderne og elskede af alle sine landsmænd. Han tilstræbte lykke for sit folk og talte til gavn for hele efterslægten. Jøderne blev ikke bare reddet, men deres situation blev bedre. De fik en mand ved kongen, han har sagt, en mand ved kongens højre, som var der for deres skyld. Det kender vi også. Vi har også en ved Guds højre, som er der for vores skyld. Vi bliver ikke bare reddet. Vi går mod noget, der skal blive bedre. Og hvorfor? Jo, fordi at Jesus jo er den ultimative Ester. Fordi Ester, hun sagde i kapitel 4, der ikke også, okay, jeg siger, jeg går ind til kongen. Så siger hun, så hvis jeg skal dø, så lad mig dø. Det sagde Jesus ikke. Han sagde, okay, jeg går og gør det. Og når jeg dør, ikke hvis jeg dør, men når jeg dør, så dør jeg. For at frelse mit folk. Og det gjorde han sådan, at vi kan have noget bedre i vente. Jesus er jo den, der gør os klar til Gud. Esther, hun måtte have 12 måneders skønhedspleje, for ligesom at blive gjort klar til kongen. Jesus, han har gjort os klar til kongen. Han har gjort os klar til, at vi kan gå ind til vores herres glæde. Vi har noget bedre i vente, og vi må ind til den dag kommer og stole på, at Gud virker. Uanset om vores liv så bringer en masse ordinære events eller ekstraordinære events. Gud er på arbejde. Gud virker i vores liv, uanset om vi synes, det ser sådan ud på overfladen eller ej. Skal vi bede kort sammen. Herre, vi takker dig for Esters bog. Tak fordi du ville have, at vi skulle have den i vores Bibel. Og tak fordi, at den siger os noget om dig, som ikke nogen af de andre bøger gør. At du virker. Og at du virker for os. Også selvom det ikke ser ud som om, at du virker. Tak fordi, at vi må trøste os ved det. Når vi kan synes, at det virker som om, at du er væk. At du gemmer dig. Tak, at Esters bog kan minde os om, at det gør du ikke. At du altid er den, der virker
og føre din plan igennem. Gennem ting, som kan se ud som tilfældigheder. Alt sammen er noget, som du inkorporerer i din plan. Og tak fordi, at det gør du for os. Tak fordi din plan er, at vi skal føres hjem. At vi skal ikke bare reddes fra det onde, men vi skal føres hjem til noget, som er endnu bedre. At dit folk skal føres til en situation, som er meget bedre end den, som vi kommer fra, ligesom vi læser om det i Esters bog. Tak fordi, Jesus, at du er den ultimative Ester, som ikke bare risikerer dit liv, men mister dit liv for os. Tak fordi du også er den ultimative Mordecai, som er ved Guds højre for os, og går i forbøn for os der. Og du siger ikke bare til Gud, at han skal have barmhjertighed, og han skal give os en ekstra chance. Men du er der med dig selv, og med alt det, du har gjort for os. Og beder Gud om at være retfærdig. Fordi du har gjort det, der skal til. Så tak fordi vi må kaste alt ind på dig. Og det beder vi dig om hjælp til. Ikke mindst, når vi ofte kan synes, at livet er lidt ordinært, at du er lidt væk. Hjælp os til at kaste os ind på dig, og finde vores hvile, finde vores trøst i, at vi er i din hånd. Amen. Vi har 7 minutter. Det kunne være, at der var en, der havde et spørgsmål. Det kunne også være, at jeg